Heroppe et sted. Yes. Det er pisse godt. Hvad står der konkurrerer her? Skulle torskenovn. Ja, tak. Ja, tak. Hvad siger vi, boys? Er det gaven? Er det gaven? Vi var aldrig lidt i ryggen, jeg har stået her. Simpelthen. Det er godt arbejde, Lauke. Vi er kommet til Vi er kommet til Stubbekøbing København. Nede omkring Smålands farvandet, en lille havn. Det er ingenting vi skulle længere, men som man kan se derude, så er det blæst rimelig meget op. Jeg tror der er en 12 meter i sekundet i middelvinden, så det blev meget pres med en motor, der ikke kan køle på vej ind her i havnen. Så virkelig god havnemanøvre. Ej, det gik fint. Men vi er glade for at være i havnen nu, så vi håber på vintervind. Ikke så meget vind, det kan båden ikke klare. Og vand er der. Lige betyder. Den går ikke helt op. Det er fordi, der er svinding på skødet, slet ikke skødet. Åh, 24 grader og fucking sol. Vi er fucking heldige med vejret, boys. Vi er fucking om lidt ved Møns Klint. Så er vi halvvejs i dag. Det er fucking godt. Ja, det er formidabelt lige nu. Jeg tror aldrig, jeg har haft det bedre. Magnifikt. Magnifikt, ja. Og det kører. Ja, lidt. Jeg har lidt vand, der kommer Ja, lidt køl og lidt kølevandsproblemer. Men hvad fanden, de er både fra 1967, man kan sgu da ikke regne med andet. I kan nemt krydse Atlanten, den her. Ja, nemt krydse Atlanten. Ja, det er ingenting. Okay. Jeg tror
tror jeg for fuld tid. Okay. Er det Stævns Klint? Stævns Klint. Halløjsovs. Vi er på vej ind til Rødvig Havn, og så tænker mig og Gustav, vi løber lige op og handler ind. Så laver vi noget chili con carne. Er planen egentlig, fordi vi gider ikke betale havlepenge. Så vi tænker at sejle ud til Stævns Klint, som er så flot, og så står den sgu egentlig bare på hygge for resten af aftenen. Skal vi se fodbold? Se fodbold, ja. Skal vi se fodbold? Ej, hvor du fluer i munden. Hvor er det så mange fluer der? Tager du kåbladerne? Vi går op og laver noget mad, mens drengene de lige fikser noget motor hernede. Bygger noget engine. Ja, det er fucking lort. Det er helt fucking. Og der ligger lort hernede, og klokken er alt for mange, og vi har ikke fået noget mad hele dagen. Er det ikke sådan hver dag? Ja, det er som det plejer. Det er som det plejer altid. Alt for lidt mad at lave alt for meget. Har du oplevet noget nemmere end bare lige stå op, børste tænder, ud med genwagen? Altså, 1, 2, 3. ingen problemer. Godmorgen, Lauke. Altså, mine øjne er ikke vågnet endnu. Nej, det er mine fandme heller ikke. Men der er lækker morgenmad. Jeg håber, det smager godt. Ja, det er skide lækkert. Det bliver i hvert fald en god dag i dag. Ja. Skanør. Sverige. Jeg ligger på anker hele natten. Det er fantastisk. Nu er vi vej til Skanør i Sverige. Nej, det er godt. Det bliver pisse godt. Haft en god nat. God nat. Now, baby, you're casting your spell on me. I say, now, baby, you're casting your spell on me. You got me doing funny things like a clown. Så er vi fandme i Sverige. Det er vi. Sverige? I klasse. Vi kommer til- Hold kæft, det der også, Iben. Normalt. Ordentlig piskeris. Vi er kommet til, hvad fanden er den hedder? Rejste... Starlock. I ved, hvad i havnen hedder? Stavør. Skanau. Skanau. When you wear those big earrings, long hair and things, you got style, girl, that show is wild. And you wear that cute trench coat and you're standing and posing. You got soul, you got too much soul. I just said you got the boo, said you got the boo, said you got the boo, now casting your spell on me. All I said you got the boo, said you got the boo, said you got the boo, now casting your spell on me. I said you got the boo, said you got the boo, said you got the boo, now casting your spell on me. Woo, and I said you got the boo, said you got the boo, said you got the boo, now casting your spell on me. Det er det eneste. Ja. Fuck. Godmorgen, Ibe. Godmorgen. Står vi lige og flækker nogle æg. Står lige og køber noget morgenmad. Oh my god. Ej, Noget morgenmad til de andre derinde. Som lige er nede på stranden, lige på en dunger. ja. Det var sgu en solid aften i går med lidt for mange øl, tror jeg.
Som I kan se, har vi fået hængt Danmarks kort op. Og vi har tegnet ruten ind, som vi skal sejle. Eller som vi har sejlet her. Og der står dage på. Og så herovre har vi, hvor langt vi sejler hver dag. Hvor mange sømil vi har gået. Og i morgen, der har vi planer om at gå herop igennem forbi Nordsjælland. Og lægge til herop et sted. Yes! Det er vist godt. Vi ser kloven og hygger hernede. Jannik sidder oppe på dækket og chiller. Så Lauke han har ramt buden. Vi skal se fodbold. Ja, vi skal se fodbold. Vi har lagt et godt bet. 1000 kroner. Ja. Haaland scorer, Kane scorer og fucking godt bet. 13 løg i aften. Come on. Godt vent.